Hej og velkommen ombord på Sol. Vi hedder Freja og Laurits. Sol er en Albin Ballad fra 1975, som vi købte sidste år i oktober. Og efter vi fik sejlet båden hjem, fik vi Sol på land, hvor vi har brugt en masse tid på at sætte båden i stand, inden vi i foråret tog på langturssejlads til Middelhavet. Turen til Middelhavet var ned igennem Europas floder og kanaler. Da vi kom til Middelhavet, sejlede vi langs den franske riviera for at krydse til Korsika. Og det er på Korsika, båden skal overvintre nede i Bonifacio. Da vi købte båden, var den egentlig i rigtig flot stand, men eftersom at vi skulle på langturssejlads, ønskede vi at gøre båden ekstra lækker at bo i og give den et mere personligt udtryk, så derfor valgte vi at slibe den helt i bund og give fribordet en rigtig flot gul farve, som også har vendt rigtig mange hoveder på vores tur ned igennem Europa, og det synes vi er ret fedt. Båden fik også den helt store tur, hvilket var et ret stort arbejde. Vi skulle nemlig slibe 15 års gammel bundmaling af, men derunder fandt vi et rigtig pænt skår. Den fik så derefter ny primer og bundmaling på. Vi skiftede også næsten alle søventilerne. For at tage på kølen kan man se lidt blotlagt primer. Det skyldes, at vi ramte en træstup på kanalerne. Her ses en lille tur af dækket, som vi ikke har gjort ret meget andet ved, end at tage lidt utætheder rundt omkring. Herude i stævnen, der har vi ankeret siddende. Vi sidder på sådan en ankerrulle her, som vi har monteret. Til den er der 40 meter kæde, som løber ned i ankerbrønden her. Man kan tilgå ankerbrønden nedefra. Derudover er der et fint rulleforslag, som fungerer super godt, og nyt navigationslys herfra. En anden tilføjelse til båden er vores forlue her, udskiftet med den originale. Der har vi valgt den fra Plexifix, så man kan ligge og kigge på stjerner om natten. Riggen er i super fin stand. Storsejlet det er fra 2016 og står rigtig pænt. Der er en laserback til, så det er nemt at køre op og ned. Og man kan, det har vi så ikke valgt, men man kan bare føre faldet ned til cockpittet, sådan så man kan styre det dernede fra. Genoaen, den er fra 2015. Den er lidt mere brugt end storsejlet, men står også rigtig fint. Der flapper lidt på den, og det er UV-kanten, der er gået lidt i stykker. Udover de sejl, vi har på nu, så er der med båden og ombord på båden et ekstra storsejl. Det har vi ikke selv brugt, men er nød, hvis der skulle ske noget. Det er jo en ekstra Genoa nummer 1, som vi havde på et tidspunkt for at teste den. Den er af ældre dato, men virker super fint. Derudover har vi en spiler og et tilhørende spilerstag til det. Den har vi ofte haft op et par gange, og det er super rart hernede i Middelhavet. For at få strøm her på båden har vi primært brugt vores solceller. Vi har to 115 watts solceller fra Victron Energy med deres egen hver deres MPPT charger. Og de sidder på med sådan nogle Nora her grips, så man kan vende dem op og ned og vinkle dem, som man vil. Vi har lige udvidet cykellænder lidt her for at få dem på. Cockpittet her i balladen, det er virkelig dejligt stort og rummeligt, og der er mulighed for at få bordet op nede fra salonen, så vi kan sidde og hygge os. Så har vi også fra Garmin en GPS-plotter, som er med touchskærm, og der er tilsluttet ekkolod og mulighed for at se f.eks. temperaturen i vandet. Og så har vi udskiftet den gamle trælue med en i akryl, som giver et virkelig dejligt lys nede i salonen.
badeplatformen hernede, den har vi selv fået sat på, og den har vi været virkelig glade for. Desværre så har der været en produktionsfejl på den, og det er også grunden til, at den er bundet op med reb lige nu. Heldigvis så har vi fået tilsendt en ny, og ellers så har vi tænkt os at få svejset stålet sammen igen, der hvor den er gået op. En lille rundvisning af, hvordan båden den ser ud indvendigt. Vi synes selv, båden er blevet virkelig hyggelig, og er overrasket over, hvor god plads der er. Velkommen ned i salonen på Sol. Har vi gjort virkelig meget for at gøre båden lækker at bo i. Vi har blandt andet haft det meste af al opteringen ude, og også fået lakeret det. Alle vores hønner ombord har fået nye betræk. Der er masser af god opbevaring både bagved her, under sofaerne og inde i siderne. Al isolering, den gamle isolering kom af, at vi har fået sat nyt på. Vi har fået lavet nye gardiner og nyt gardinsystem. Vi har fået malet loftet og gulvet og fået gjort det rigtig fint herinde, så har det super dejligt at være. Her har vi bådens køkken. Et dejligt lille lidt. Det er med gasovn. Fungerer super godt og 2 plus ovenpå. Der er en lille køleboks herovre, den originale, med et køleaggregat, der sidder herinde i kistebænken. Den kan man tilgå herinde, og det samme kan man gøre med gassen til komfuret. Så er der en vask med pumpesystem, fodpumpe. Det er henholdsvis ferskvand og saltvand. Fungerer rigtig godt, når man skal spare på vandet. Så rykker vi herover. Der har vi bådens elsystem. Ser lidt rodet ud, men for mig er der totalt styr på det. Jeg har været det hele igennem og opdateret det og samlet det igen. Og det spiller super godt. Jeg har selvfølgelig lavet nogle gode skemaer over det. Herovre ved siden af, der har vi lidt mere el. Det er de 2 MPPT chargers til hver solpanel. Og så har vi en inverter hernede på 400 watt, som vi bruger til at oplade småting som en computer. Og så har vi også installeret en VHF herovre. På kortbord. Her er bådens motor. En Nanny 375 HE fra 2012. Den er på 21 hestekræfter og kører helt suverænt. Det er den, vi har kørt for, eller sejlet for, hele vejen ned igennem Europas kanaler. Og jeg sejler også meget for den her nede i Middelhavet, når der ikke er noget vind. Vi har næsten ikke haft nogen problemer med den. Vi havde lige kort nogle problemer med udstødningsmanifolden i kølevandssystemet, men den er blevet udskiftet. Udover det så er den blevet serviceret og taget hånd om hvert år. Og særligt vi har gennemgået den, fordi det bare skulle spille der på den her tur. Starter hver gang og kører godt. Jeg kan lige vise det. Velkommen i stævnen. Det er her vi sover, og her vi går på toilettet. Vi har et fint toilet med håndpumpe og tilhørende septiktank. Så har vi nye polstrede hønner og nye isolerede vægge. Og så er det herude, vi også tilgår ankerbrønden, så man kan se, hvordan der står til derude. Og der er kommet lidt ekstra benplads ud i spidsen der. Så har vi fået sat nye lamper i med USB-udtag til at oplade telefon. Og herom har vi fået optimeret pladsen i garderobeskabet, som ellers var ret lille, ved at få lavet nogle virkelig lækre hylder på specialmål. Hele stævnen under vores seng er her, hvor vi har vores vandtank og vores forbrugsbatteribank. Vandtanken den er på 60 liter. Den kan man nemt tilgå her, og man fylder den på op fra dækket, så det løber ned der. Forbrugsbanken den er 3 batterier af 75 ampere-timer.
AGM. Og til det er der en Victron SmartShunt, så man kan overvåge deres aktivitet og forbrug osv., hvis man vil nørde med det. Vores startbatteri til motoren var oprindeligt herude, men det er flyttet om i den tidligere bagbord stikkøje, der er, så det er tættere på motoren. Her ses den hyggelige Bonifacio Havn, hvor vores båd kommer til at ligge hen over vinteren. Hvis du vil følge vores projekt med sol, kan du finde os på Instagram under navnet _solstik.